Denne film omhandler numeriske ligninger og hvordan man løser ligninger med et eller flere numeriske tegn. Først vil vi starte med at se på numerisk tegnet. Når man skriver numerisk tegnet omkring et tal, er det det samme som at finde den absolutte værdi af tallet. Dette bruges især, når man snakker om afstande. Som man kan se, er den numeriske værdi af tallet a lige med a, hvis a er positiv. Hvis a er negativ, er den numeriske værdi af a lige med minus a. Man kan også se det skrevet op med tallet 4. Den numeriske værdi af 4 er 4, og den numeriske værdi af minus 4 er også 4. Dette eksempel kan også ses illustreret på tallinjen. Hvis man bevæger sig fra punktet 0 til punktet minus 4, har man bevæget sig en afstand på 4. Det er også derfor, det numeriske tegn bruges, når man snakker afstand. Man kan også sige, at det numeriske tegn ændrer fra negativ til positiv. Nu vil vi beskrive, hvordan man løser en ligning med et numerisk tegn. Vi vil undersøge ligningen 2 minus x er lig med 7, hvor vi har placeret det numeriske tegn omkring 2 minus x. Det vil altså sige, at den numeriske værdi af 2 minus x er lig med 7. Da vi ved, at den numeriske værdi ændrer fortegn på udtrykket, når udtrykket bliver negativt, finder man først ud af, hvornår udtrykket bliver positivt og negativt. I den øverste linje har vi undersøgt, hvornår udtrykket er positivt, altså større end 0. Som man kan se, skal x være 2 eller mindre end 2, før udtrykket bliver positivt. I den nederste linje har vi undersøgt, hvornår udtrykket er negativt, altså mindre end 0. For at udtrykket bliver negativt, skal x være større end 2. For at give et overblik over det, som før blev udregnet, kan man se på tallinjen. På tallinjen er det illustreret, at når x er mindre end 2, er udtrykket positivt. Derfor kan det numeriske tegn hæves. Når x er større end 2, bliver udtrykket negativt, og derfor ændres der fra negativ til positiv. Dette betyder også, at der er to løsninger til denne ligning. En når x er mindre end 2, og en hvor x er større eller lig med 2. Da man skal tage højde for fortegnsskiftet, har denne ligning to løsninger. En hvor man løser ligningen med udtrykket som positivt. I så fald giver ligningen minus 5. Denne løsning passer også med, at x skal være mindre end 2. Den anden løsning på ligningen finder man ved at regne med, at numerisk tegnet er negativt. I dette tilfælde er x lige med 9. Dette passer også ind i intervallet, for at udtrykket i numerisk tegn skal være negativt. Denne numeriske ligning har altså to løsninger. Nu vil vi løse ligninger med flere numeriske tegn. Vi vil løse en ligning, der hedder, at den numeriske værdi af 4 plus 2x er lige med den numeriske værdi af x minus 2. Vi starter med at finde ud af, hvornår ligningerne skifter fortegn. Dette gøres for begge ligninger. Som man kan se på grafen, skifter man fortegn for udtrykket 4 plus 2x, når x er mindre end minus 2, og man skifter fortegn for udtrykket x minus 2, når x er mindre end 2. Når der er to forskellige fortegnsskift, betyder det også, at der er tre forskellige ligninger, man skal løse for at finde løsningen på selve ligningen. Som man kan se på grafen, skal man løse ligningerne for a, b og c. Først løser vi ligningen a. Som man kan se på grafen, skifter vi fortegn for begge udtryk. Vi ved også fra intervallet, at x skal være under minus 2, for at løsningen er gældende. Når vi løser ligningen, ser vi, at svaret er minus 6. Denne løsning godtages, fordi den ligger inden for intervallet. Herefter løser vi ligningen for b. Som man kan se på grafen, skifter udtrykket x minus 2 fortegn, mens udtrykket 4 plus 2x bliver stående som det er. For at kunne godtage løsningen, skal den være i intervallet, som ligger mellem minus 2 og 2. Som man kan se, når vi løser ligningen b, bliver svaret lige med minus 2/3. Denne løsning kan også godtages, da den ligger inden for det før nævnte interval. Til sidst løser vi ligningen c. Som man kan se på grafen, ophæver vi numerisk tegnet for begge udtryk og løser ligningen, som den er. Løsningen for denne ligning skal være større end 2, som er intervallets grænse. Når vi løser ligningen c, ser vi, at svaret er minus 6. Dette svar ligger uden for intervallet, som er givet, og derfor kasseres denne løsning. Nu har vi løst ligningen med to numeriske tegn. Dermed har vi vist jer, hvordan man løser ligninger med et eller flere numeriske tegn. Hvad man så bruger numeriske ligninger til i det virkelige liv, har vi haft lidt sværere ved at finde ud af. Dog tror vi, at man vil kunne bruge det til at beregne afstanden, da det også er det, man anvender de numeriske tegn til.